Ja, jeg vil godt sige lidt om de her fund fra et fundsområde i Ukraine mellem Kirnev og Tjernihiv. Og lad os prøve at kigge på dem. De ligger som pdf, har jeg lagt dem ud til jer. De ligger faktisk også inde i OneNote, og jeg tror, jeg bruger den version, der ligger inde i OneNote. Den ligger her. Vikingerne i øst, gang nummer 4. Og de hedder Vypovsiv, tror jeg, det skal udtales. Og det er nogle udgravninger, man har foretaget her, i det her område, lidt uden for en landsby, som ligger mellem den her Tjernihiv, som er en lidt større by, og så Kiev. Så cirka midt mellem de to større byer. Og selve placeringen kan man jo kommentere lidt på, fordi vi kan se her, at Kiev, der løber den her Dnipro igennem. Den løber videre op i Hviderusland. Og det er jo den, som vikingerne de brugte til at sejle på. Og det var ligesom sådan færdselsåren ned og helt op fra de baltiske lande, og så ned igennem det, der i dag er Rusland og Hviderusland, og så herned til det nuværende Ukraine. Så det er ret vigtigt, den her placering. Man kan faktisk også her, det kan man se på det næste kort, der er en lille biflod her, hvorfra man kan sejle herude på den store flod Dnipro. Man kommer ud hernede, så vidt jeg kunne se på kortene, da jeg sad og tjekkede det. Så den er faktisk ret fint placeret i forhold til de her store floder. Så fundsområdet er egentlig ikke specielt overraskende placeringsmæssigt. Den har en ret fin placering i forhold til det, vi ved om den geografi. Fordi meget af aktiviteten har været langs den her store flod, der hedder Dnipro, som er her og så videre op i Hviderusland og Rusland. Så får vi at vide, at den her bebyggelse, den var i brug i starten af 900-tallet indtil slutningen af 900-tallet. Og det er også nogle år, som vi kender. Ifølge den her Nestor-krønike, som vi kommer til at læse, der er det her Kiev Rus-rige grundlagt cirka i midten af 1800-tallet, 800-tallet. Så det er, hvor det her rige det er ved at være etableret. Så placeringen geografisk og tidsmæssigt passer også meget godt. Hvorfor slutter det så i 900-tallet? Der i slutningen af 900-tallet. Det er ikke der, hvor Kiev-Rus-riget det stopper med at eksistere. Men det har sit højdepunkt her i netop 900-tallet. Hvem der har brændt ned, ved vi ikke. Altså det kan jo være interne stridigheder mellem de her rusvikinger. Det kan også være folk udefra, blandt andet khazarerne, som bebor området herude til øst. Det kan være lokale stammer, petagenerne er der nogen, der hedder. Det er nogle af dem, som de her rusvikinger undertvinger og får til at betale skat, og som i en vis omfang også indgår i selve Rusriget. Så det er ikke noget, vi kan sige med sikkerhed, men vi kan i hvert fald sige, at på det her tidspunkt har det været et usikkert område. Det har ikke været et stabilt område, det har ikke været et fredeligt område. Så har vi her både en strategisk god placering af fortet. Det er jo ikke fordi det er en ringborg, men jeg kommer lidt til at tænke på den måde, man har anlagt de her forskellige trælleborg på, lige på en forhøjning op over et sted, hvor der er en flod eller noget. Hvis vi går ind i fundslisten, så er der en række grave. Jeg ved ikke, om der er så meget at sige om dem. Jeg har ikke fundet ud af, hvad det var for type grave. Jeg formoder, det er brandgrave, fordi det er sådan den måde, man begraver folk på i vikingetiden. Og det er sådan en typisk vikingetræk i modsætning til det, man kalder jordfæstegrave, altså folk, der er smidt ned i jorden. Det er sådan en kristen grav. Så vikinger tyder det på. Så er der resterne af en havn. Det er bestemt heller ikke overraskende, fordi det jo netop er skibsfarten og den her flodsejlads, der udgør livsnerven i det her system, det her rusrige. Så er der nogle værktøjer, der er nogle knive, og så er der lervarer i byzantinsk stil, og så er der nogle andre interessante fund nedenunder, som jeg vil sige lidt mere om. Hvad kan vi konkludere ud fra det? Vi kan i hvert fald sige, at det er et sted, hvor der blev arbejdet på en eller anden måde. Der blev
beboet, det blev bebygget, og det er jo nok det, de her værktøjer har været brugt til. At der er lervarer i sådan byzantinsk stil, Byzans, eller Konstantinopel, som den også kaldes. Nu kan jeg prøve at se, om jeg kan finde det. Jeg tror, det er dernede, jeg har et kort over det. Det er jo det her rige nede. Det lille rige. Konstantinopel er en af de helt store, meget civiliserede og rige byer på det tidspunkt, og det er der, hvor mange af de rusvikinger, de vil hen. Og så er vi jo heroppe, hvis vi er ved Rusriget der omkring. Så der har været en eller anden form for handel, en eller anden form for udbytte. Man ved også, der har været plyndringer, hvor der er kommet vikinger til Byzans, og plyndret, jeg har overtallet heroppe, jeg mener det er 860. Ja. I 860 ved man i hvert fald, der er beskrevet et angreb af vikinger nordfra. Så der har været en udveksling. Det kan både være handel, men det kan også være militært. Så derfor er det helt naturligt, at vi ser det her byzantinske fund og lervarer. Altså det er jo sådan potter og krukker og sådan noget i den stil, man har fundet fragmenter af. Så har vi hernede et stykke af en sadel, mener man det er et stykke læder. Og det har det, man kalder borestilen, og borestilen, det er sådan en typisk nordisk stil. Altså den måde, at den her ornamentik er på, det er noget, man ser i Skandinavien. Så her kan vi jo også konkludere, at det her, det har jo ikke været lokale, eller i hvert fald ikke udelukkende lokale, men det har været skandinaver, der har stået bag den her bebyggelse. Så har vi nogle af dem her, jeg elsker dem, diremer. Det er arabiske mønter, udover at de er usandsynligt flotte, så er de lavet af sølv. Og det er sådan det tydeligste bevis på, at man har drevet den her slavehandel mellem rusvikinger. Der er fundet ufattelig mange af dem i Skandinavien, specielt i Sverige, og særligt på den ø, der hedder Gotland. Der er fundet mellem 70 og 100.000 af de her diremer, eller fragmenter af diremer i Skandinavien. Så det har været en voldsom betydningsfuld handel. Den ser ud til at være klippet i stykker, og det er faktisk ikke, sandsynligvis i hvert fald, ikke fordi den er gået i stykker, det er fordi den er klippet over. For man har brugt dem her ikke for den værdi, de har haft nede i Abbasid-kalifatet, som var dem, der slog dem. Det er sådan et stort muslimsk rige, der ligger nede omkring Bagdad. Men man har brugt dem for dens vægt i sølv. Så man har simpelthen klippet dem i stykker her. Og man kan se, at den er lidt over 1 centimeter, det her fragment, så den har været sådan et par centimeter, så ligesom måske en dansk 2 kroner. De er ret tynde, dem her, i modsætning til en 2 kroner. Hvis vi kigger på dem, så ved man, hvad for nogle år det er, fordi den her arabiske skrift, der kan man se, hvornår de er slået. Og den er slået her i slutningen af 800-tallet. Det betyder jo ikke nødvendigvis, at det er der, den er kommet hertil, fordi de her mønter har været i omløb i en årrække efter. Så det passer egentlig meget fint med tidsdateringen, at vi er i starten af 900-tallet, og den har den slået en lille smule før. Meget ofte så, det her det kan jo være plyndringsgods, men det kan også være betaling for handelsvarer. Det var pels, det kunne være honning, det kunne være sværd. Og så var det i vid udstrækning meget, meget ofte slaver, man handlede med os. Og slaver, de var meget tit taget i de her områder hos de lokale stammer ned langs Dnipro-floden her, den der løber ned imellem Ukraine, så i Rusland, i det nuværende Rusland, i det nuværende Hvide Rusland, i det nuværende Ukraine. Så er der en meget fin økse her. Det er en skovhuggerøkse, så det er ikke sådan en krigsøkse. Så den ligger jo lidt i forlængelse af de her redskaber, man har fundet. Den er så ved arkeologer i typisk nordisk stil. Så kan man jo også sige, at det understreger jo det her med, at det har været nogen nordfra. Små perler her, den er belagt af sølv, og det er jo også et eftertragtet metal. På det her tidspunkt, Abbasid-kalifatet, de har nogle sølvminer, som er rigtig, rigtig givtige, så det er meget muligt, at det sølv kommer fra netop Abbasid-kalifatet. Måske endda sådan nogle diremer, sådan nogle mønter deroppe, der var smeltet om. Så har vi den her lille fine sølvvedhæng, som er sådan et smykke. Det er ofte kvinde smykker dem her. Og hvad kan vi så konkludere ud af det? Jamen, der sandsynligvis har været nogle kvinder. Hvem har de her kvinder så været? Jamen, det kan jo både være
skandinaviske kvinder, der simpelthen er taget med, efter man har etableret den her bosættelse. Det kan også være lokale kvinder, som har indgået i en eller anden form for, på en eller anden måde i den her bosættelse. Vi ved ikke præcis hvordan, men det er jo ikke så bare sådan en viking-ekspedition, kun med mænd, vi skal forestille os hernede. Det er en bosættelse, der netop også bliver etableret med familier på en eller anden måde. Og den her nede, det er ikke for det her Repulsive i Ukraine. Det er et billede, jeg har fundet på nettet, men det var sådan, man kunne forestille sig, sådan et fæstning havde set ud op på en høj. Og det, hvis vi kigger herop på den der, kan man sige, den placerer sig godt i området, og det er jo et forsvarsværk. Hvorfor bygger man sådan lidt? Jamen det er jo fordi, man har nogle fjender. Det kan jo både være i lokalområdet, det kan også være for at beskytte sin rigdom, men det kan også være fjender langt væk fra. Sandsynligvis har det også været fjender tæt på. De her rusvikinger har i hvert fald haft lokale fjender, som har været de stammer, der ikke altid har været tilfredse med, at de har bosat sig i deres område og opkrævet skatter af dem og bekriget dem og taget slaver hos dem. Det kan også være de her kasarer, det kan måske også være byzantinerne, der det her fort skal beskytte sig imod. Det kan også være interne stridigheder mellem rusvikingerne. Altså det er jo ikke sådan en nation, hvor der sidder en stabil kongemagt og har en stor administration og landbrug og en masse byer. Altså det er en mere løst organiseret stat, tyder alting på. Og det har også været et sted, hvor så kan der måske komme nogle vikinger, typisk fra Sverige, ned og så bosætte sig et eller andet sted i det her rusrige. Og så er de jo så også en del af riget. Det er jo sådan, jeg vil udlægge de her forskellige fund. De fortæller os i hvert fald noget om, hvad det her det har været for et rige, og det her det har sandsynligvis været et relativt centralt sted, udover Kiev, som selvfølgelig er en meget interessant by, og så længere nordpå, det kan vi ikke se på det her kort, Novgorod, som ligger i det nuværende Rusland, som har været betydningsfulde byer, men her har vi i hvert fald også haft en eller anden handelsstation, beboelse, befæstning, som har haft en vis betydning her i 900-tallet.